Hej. Hej. Og rigtig hjertelig velkommen til en efterårstur rundt i Kolding. Det er begyndt at regne en del, men julelysene er på vej op nede i midtbyen. Nu skyder vi her i weekenden. Vi skal besøge Rådhuset om et øjeblik, hvor at nogle af julelysene allerede er kommet op. Så kan man komme sådan lidt i julestemning, selvom vejret ikke altid er det bedste lige for tiden. Eller man kan hygge sig indenfor med et eller andet, man godt kan lide at lave. Og der er jo nogen, der er sådan rigtig gode til computer og sådan noget. Og det kan man også komme hen i en klub og lære mere om. Så der er nogen, der underviser ved Coding Pirates her i Kolding. Og vi skal møde Mike, der vil fortælle noget om Coding Pirates. De holder til her på IBC i Kolding. Her kommer Mike. Mit navn er Mike Skov Bundesen, og jeg kommer her fra Kolding af, og jeg er en del af Coding Pirate, og har også været aktiv i andre makerspaces her i Kolding. Hvad er Coding Pirates sådan helt præcist? Coding Pirate er en klub, det er vigtigt at understrege, hvor at unge mødes, som har interesse inden for kodning, men også andre kreative tekniske ting, såsom 3D-print, lasercutting og Arduino, som er sådan nogle små mikrochips, man kan arbejde med. Men der er også mindre, der bruger de her Lego Learnings, hvor Lego har været så god til at lave noget, der også kan. Så det er primært alt, hvad der omhandler programmering af en eller anden form. For som siger med Coding Pirates der, så er det, jeg kommer til at tænke på meget med kodesprog og Java og HTML og lignende. Ja. Men det er jo meget mere end det egentlig, også som du selv siger egentlig, men det arbejder, det er vel det, der var udgangspunkt i sin tid, har det ikke det? Jeg vil sige, lige de to HTML, den kan man altid diskutere, men i hvert fald Java. Nok mere C++ er moderen i det hele. Men ja, når alt kommer til alt, så er meget programmering det er meget ens. Der er variabler, der er funktioner og sådan noget. Så det er sådan meget forskelligt i forhold til, hvad det er for et behov, men også hvad det er for nogle mennesker, der er bag. Nu den her sæson, jeg selv er relativt ny, men den her sæson har vi ret mange, der kan Python, som er også et programmeringssprog, der bliver brugt i alt, hvad vi ser i termostater til og med computerspil, som vi arbejder på blandt andet lige nu. Hvor mange år har Coding Pirates egentlig eksisteret her i Kolding? For det er jo en organisation, der findes i hele landet, men hvornår opstod den her i Kolding? Som sagt er jeg relativt ny, så du må lige tage mig på ordet her. Men jeg har fået at vide, at det er cirka 15 år gammel. Så det er det nok deromkring. Så. Hvad er den overordnede vision af værdier for Coding Pirates og foreningen sådan generelt eller klubben? Der er mange værdier. Den primære grund til, at jeg valgte, var det her med at lære og give videre. Men det er også det her med, som jeg understregede før, at det er en klub. Så det er det her med, at vi spiller hinanden gode, og vi lærer sammen. Og det at være en gammel knæ som mig i forhold til de unge, der kommer her, der er det fedt at kunne komme ind med det, som jeg har at byde på fra min hverdag. Jeg glemte at sige, at jeg har jo selvfølgelig også et andet job ved siden af, hvor jeg bruger det her til dagligt. Til daglig er jeg lead UX-designer hos Solar, så jeg er vant til at lede digitale projekter på et andet niveau. Men det at arbejde med unge, der har den her vision af, at det her, det er ikke noget, jeg skal gøre, fordi jeg arbejder med det. Det gør jeg, fordi jeg synes, det er sjovt. Og være med til at fremdrive det her, og vise dem, hvordan de kan bruge det på forskellige vis. Det er det, der driver det. Og som sagt, så gælder det også om at prøve for os at få dem til at se på programmering på en anden måde. Så i den her sæson, der arbejder vi på en arcade-maskine, hvor det er delt op i forskellige fokusområder. Alt sammen noget, en eller anden form for programmering eller digital aspekt på det, som så bliver samlet omkring det her projekt. Så en vision er også at sørge for, at de unge, de lærer at samarbejde, selvom de har forskellige personligheder. Hvad er aldersgruppen egentlig for at kunne deltage her i klubben? Nysgerrighed. Du kan komme her, uanset om du kan programmering eller ikke kan programmering. Vi skal nok hjælpe dig med at komme i gang. Og derefter så er det, at du har en eller anden form for en bærbart hakkebræt. Det behøver ikke være noget stort. Ingen Chromebooks, tak, men et eller andet, hvor vi kan installere noget, hvor du kan programmere. Så det kræver ikke det helt store. Hvad er aldersgruppen? Er der en øvre og en nedre grænse for, hvad alderen må være?
Altså, nu er jeg i de ældres gruppe, så jeg kan ikke lige huske helt den lave, men jo, der er både en mindste alder og en største alder. Jeg mener, den største alder, det er 17 år, hvorefter det så ned efter. Jeg mener det der. Men ellers kan man læse det på vores hjemmeside, for at sige det. Hvorfor er behovet der for at have det her tilbud? Jeg tror, behovet er der, og det har nok været der længere, end det eksisterer, men behovet er der, fordi vi er i nogle generationer, hvor nogle forældre eventuelt gerne vil støtte deres unger omkring det her, men eventuelt ikke har interessen, eller ikke har erfaringen til det, eller muligheden for det. Og så er stedet som det her en rig mulighed for, at man kan komme ud og ikke blive stemplet, men være sammen med andre, som en selv, der er nysgerrig inden for det her fag og område. Så derfor er behovet der mere og mere. Vi ser blandt andet også, at nu igen har jeg været andre steder også, at det er blevet mere og mere anerkendt at være lidt nørdet. Så det der med at kunne gå ind og programmere, det ser vi både piger og drenge, som har den interesse. Der er en, der er ved at lave et lyssværd, der lyser, når i det her bevæger sig. Der er en, der er ved at lave et spil. Der er nogen, der er ved at lave forskellige stykker software. En, der træner en AI. Altså, behovene er mange forskellige, og interesserne er mange forskellige. Men omdrejningspunktet er det samme, så derfor er behovet der. Hvad håber I på, at de unge tager med sig, når de er færdige her? Først og fremmest smil på læben. Og så også det der med, at de måske ser tingene med andre øjne. Det her med, at det ikke er så streamlined, at der er mange måder, du kan komme frem til resultatet på. Og så håber jeg også, at det her med, at nyt møder gammelt, som mange af dem, der er her, det er ikke helt unge mennesker, det er heller ikke gamle mennesker, vil jeg lige påpege. Men de har alle sammen noget erfaring, som de kommer med, som stiller spørgsmål og udfordringer, hvor i at for en ung sjæl kan det godt være, at det er bare sådan, man gør det. Men når man lige møder en mur, hvordan kommer man så forbi eller over den her mur? Og sådan er det også med udvikling. Det er sådan, men jeg forventede det her, ja, men der er lige nogle andre ting, du skal tage med. Og ved at kunne videregive det her, så håber jeg, at de individuelt får det med, som de har brug for i forhold til programmering, så de kan gå ud og måske finde drømmejobbet inden for programmering, hvis det er det, de vil. Hvor mange børn og unge er der her i klubben, og er der plads til flere end dem, der er der nu? Lige nu er vi mellem 20 og 25. Lige i dag er der ikke så mange, men 20 er der her i hvert fald i dag, så 20 til 25. Og ja, der er plads til flere, og hvis man gerne vil blive en del af klubben, så er det at gå ind på Coding Pirates hjemmeside, og så gå under Kolding, og så melde sig til derinde. Hvordan forløber en normal dag her i klubben så egentlig? En normal dag. Vi starter meget med at vise, hvor vi er henne af i forhold til projektet. Også de voksne stepper lige ind og snakker, fordi tit så kan det være, at vi måske lige har haft en udfordring med et eller andet, der skulle laves inden da. Og så kalder vi de unge ind og siger, det er her vi er. Hvad mangler vi? Er der nogen, der står stok? Og så breder de sig ud i de forskellige grupper, hvorefter at vi så støtter op omkring de områder, hvor der er behov for det. Hvilke aktiviteter og tilbud har I? Altså, I er i gang med at lave en arkademaskine i øjeblikket, men er der også andre mindre aktiviteter, de unge kan hoppe på? Altså, det der er vigtigt at understrege, det er, at arkademaskinen er en opfordring, vi har lavet. De må lave lige det, de har lyst til. Nu snakker jeg om det her lyssværd, der er lavet af nogle genbrugsdele. Og som sagt, det er jo egentlig bare fantasien, der sætter grænser. Og hvis de kommer og ligner et stort spørgsmålstegn, så prøver vi også sådan at sætte dem i gang med noget, de gerne vil. Spørg ind til, hvad er jeres interesse, hvad vil du gerne lære. Således som i dag er der en meget, meget ung gut fra det unge hold, der har hjulpet mig med at 3D-tegne. Han har været omkring 7-8. Hvor at hans mor sidder der ved siden af, jeg har ingen erfaring om, eller ved, hvad han laver. Han er bare med for at lige observere, fordi han er så ung, som han er. Men man kunne bare se i øjnene, at hey, det her det er noget, jeg gerne vil. Og det er jo ligesom, at jeg tror, der blev sagt der mellem linjerne, hvad han skulle have til julegave, men jeg lover ikke noget. Hvad kræver det af udstyr fra deltagernes side for at kunne være med i klubben? Det eneste udstyr, det kræver, det er, at man dukker op, og så at man har en form for bærbar med. Det bør ikke være en Chromebook.
Om det er Windows eller Apple, det er lige meget programmering, det kan køre på alle maskiner. Og om det er morfars gamle herkedreng, man har arvet, eller om det er en splinter ny maskine, det er fuldstændig irrelevant. Det er egentlig bare det. Et emne, der kommer meget op i tiden de senere år her, er jo sådan med ensomhed og trivsel blandt unge. Hvordan arbejder I med de emner her i klubben? Den måde, vi arbejder med, det er, at vi prøver at arbejde med, at de unge ikke sidder i siloer. Prøv at spørge ind til dem, hvorfor sidder du herovre? Er det fordi, du har brug for at sidde selv? Er du fordybet? Eller ligger der noget tilbage? Vi er som sagt en klub, så vi går ikke sådan decideret ind, men vi, for eksempel med projektet nu her, der vidste vi, at der var mange genkendere, og folk har det med at sætte sig i grupper, de kender folk. Så vi gik ind og brød det op med at sige, hvis I går med på det her projekt, så dedikerer jeg til det. Jamen, det vil de gerne. Men som sagt, der er mange elementer i det her, den her arkade, så det var brudt op i 6 områder. Og hurtigt fandt de unge ud af, at hey, jeg er faktisk nødt til at snakke med ham derovre, jeg ikke kender overhovedet. Men det viste sig jo, at han faktisk var en meget cool fyr, eller en nice gal, som kunne hjælpe der. Så den måde, så prøver vi sådan, måske at flytte lidt nogle grænser. At måske skal man lige prøve at være lidt åben, også selvom man måske er lidt introvert. Det kan også bryde lidt grænser, at man bliver tvunget til at snakke med nogen, man ikke kender. I skal jo på Game Jam her i weekenden, hvad jeg har læst mig frem til. Hvad går det egentlig ud på? Ja, det er så det mindre hold, hvor jeg ikke er en del af. Der skal vi lige have fat i Thomas. Men umiddelbart så mener jeg, at det er i forhold til det her Lego Learning, hvor at, vi har nogle af vores frivillige, der har en stor indspark i det. Og hvor jeg ved, at blandt andet en af vores frivillige skal være dommer. Så jeg går ud fra, det event, du snakker ind til. Men altså, jeg ved det ikke. Afholder I et åbne hus eller lignende her for folk, der må være interesseret i og gerne vil lille snus til, hvad I render og laver? Ja, på den måde man gør det, det er, at man kontakter Lene, som er vores leder, og igen inde på hjemmesiden kan man finde kontaktinformationerne, hvor man kan skrive til hende. Så aftaler man en gang eller 2, hvor man kan komme op og lige snuse lidt til, hvad det er. Komme op og snakke med sådan en som mig, og så forhøre sig lidt ad, om det eventuelt kunne være noget. Står I og mangler frivillige her i afdelingen, og i givet tilfælde, hvad kræver det af de frivillige for at kunne komme i betragtning? Er der nogle særlige evner, man skulle kunne for at kunne arbejde med det? Fordi jeg har jo ikke en anelse om, hvordan hovedkodning det fungerer på blandt andet jo. Jeg vil sige, først og fremmest, så ja, det gør vi. Og vi søger alle former. Det vil være en fordel, hvis man kan noget programmering. Men har man noget andet teknisk snille, så er det også velkomment og velset. Og det er bare at tage fat i os. Eventuelt, hvis du kender nogle af de frivillige, der er, så tag fat i dem direkte og hør, hvad er det for noget, og tror du, jeg kunne hjælpe ind? For mit eget vedkommende, så var det, fordi jeg personligt selv er meget nørdet. Jeg er far til 2 små piger, og havde brug for at komme lidt ud efter at have skiftet blæer, jeg ved ikke hvor meget, og snakket gugugaga. Så jeg havde brug for at snakke med nogle andre mennesker, ligesom mig. Og det community, jeg var ved før, der var ved at blive lavet en del om. Så jeg søgte nogen på min egen alder, der også havde den her vision, eller hvad skal man sige, godt kunne lide at undervise. Fordi det, der er vigtigt at tænke på, det er, at du koder ikke bare. Det kan godt være, at du kan programmering, men du skal også holde af at kunne videregive den information. Så det er vigtigt, at hvis du bare tænker, jeg vil bare kode, men du tænker, det der med at snakke med andre mennesker eller hjælpe ind, så er det nok ikke noget for dig. Men har du ikke noget imod, og er du et socialt menneske, så er du mere end velkommen. Det er jeg sikker på. Nu siger du her, hvor præcis er det egentlig, I holder til, og hvornår mødes I? Lige nu er vi på IBC, og nu kan I ikke se det her, men der er ret meget byggerod. Umiddelbart så bliver vi skiftet lidt rundt. Den her sæson vil vi være på IBC her. Vil blive flyttet om lidt, fordi at der er lige ved at lave noget med innovationsfabrikken i en anden, der er blevet solgt og alt sådan noget, så derfor flyttes der lidt rundt. Men vi flytter lidt forskelligt, prøver at være det samme sted sæson efter sæson, men primært så er det IBC nu, og skifter det, så vil det være inde i byområdet, og så vil man kunne finde informationerne enten via Facebook eller på hjemmesiden. En sæson, hvordan fungerer den? Er det ligesom ifølge skolernes ferie, eller hvordan fungerer det? Altså, sæsonen for nu er fra oktober til december, og så starter der igen noget fra... det kan jeg ikke huske, men det er sådan en 3 måneders overgang igen hjemmesiden.
Alt det der med tidspunkter, det beklager jeg. Der må I lige til hjemmesiden. Mit fokus, det er de unge, der er her nu og lever i tiden. Altså, det er derfor. Ja, du nævner hjemmesiden, men hvad er hjemmesiden så jeg kan finde mere information om jer? Hjemmesiden er codingpirates-kolding.dk. Vi forlader Coding Pirates ved IBC her i Kolding og vender næsten ned mod Midtbyen. Nu skal vi ned til Rådhuset, fordi vi skal jo videre sammen med Jakob Wille og gruppen ude fra Nørrebjerg, der var på rundvisning på Rådhuset her ved Axeltorv i Kolding Midtby. Og nu er vi nået til byrådssalen her i anden del af turen, hvor Jakob han så vil fortælle, hvad man sådan laver i byrådssalen, og hvad for nogle lokaler, der ligger tæt på byrådssalen. Det gør blandt andet borgmesterens kontor, som vi også skal se den her gang. Der er masser af spændende ting på Rådhuset, og du har måske set nede fra Axeltorv, hvordan der er de der 3 vinduer der. Det er vinduerne ind til byrådssalen, og der skal vi ind nu, sammen med gruppen fra Nørrebjerg og Jakob. Vi er ved Axeltorv her i Kolding Midtby og indgangen ved Torvegade. Hvis man går op ad trappen, så kommer man op til byrådssalen. Vi skal se i byrådssalen, så man går op ad sådan en stor trappe, hvor der er et kæmpe stort maleri. Det skal vi kigge på allerførst. Så skal vi ind i et rum, hvor der hænger en masse malerier af gamle borgmestre. Og også nogle, der lige har været der sådan for nylig. Her kommer Jakob og gruppen fra Nørrebjerg. Når jeg nu lige tager fat i det der med garder, så hvis man har lidt forstand på soldater, og man kigger op på det, så er der nogen, der kommer til at kalde den der slags soldater noget forkert. Jeg kalder det husar. Der er nogen, der kalder det garder-husar. Og så er det altid, jeg siger, at der findes kun én slags garder. Det er jo det rigtige. Der kan vi godt få en diskussion. Ja, nå. Men se, her har vi husaren, som kommer ridende. Det er faktisk Fynsvej, det er på. Og man kan se, at de falder i et bagholdsangreb. Preusserne, de er heroppe bagved, kommer i skoven og skyder på dem, og igen heroppe her. Så det er et bagholdsangreb, de er på, og må flygte herfra igen. Så det er et lokalt, altså et maleri over noget lokalt område her. Og vi kan også se møllen oppe ved pædagogisk central, deroppe er der oppe pædagogisk center. Er det ikke det? Helt er der, hvor de er oppe. Så det er jo et rigtig stort og smukt maleri, som jo altid, når vi får gæster, så stopper folk altid her. Og jeg har ikke fundet ud af nu, om det er for lige at hive efter vejret, når man kommer op af. Eller så siger jeg, nej, det er godt nok et pænt maleri, det der. Se, herinde ad gangen, herinde bagved, der sidder kommunaldirektøren og noget af direktionen herinde. Og herovre, der sidder borgmesteren. Og nu kommer vi over til de lidt sjove gemakker og skal høre nogle ting herovre. Det bliver nemlig lidt mere spændende, når vi kommer herhen. Se, det er de gamle borgmestre, der hænger her. Herovre der har vi Junghans. Og så er der nogen, der siger, at der ikke er noget, der hedder Junghans Vej. Ja. Herovre har vi Knud Hansen. Så er vi oppe i samme område, altså Knud Hansens Vej. Og her har vi Ravn. Jeg mener, han hedder Peter. Var han konservativ? Var han socialdemokrat? Herovre er der nogen, der kan huske ham. Det er jo Søren Rasmussens far, som sidder her. Ben Rasmussen, ja. Og Ben Rasmussen, han var jo socialdemokrat, og det var Søren Rasmussen vist også til at starte med. Og så blev han jo Dansk Folkeparti. Og så har vi jo vores gamle bykonge herovre, Per Bødker. Og det sjove ved ham, det var jo, at han sad jo i byrådet. Han sad jo faktisk også op sidst, men blev ikke valgt sidst, der fik han ikke nok stemmer. Men han sad jo i byrådet, jeg tror det var 40 år. Sad han med 24 år som borgmester. Og han ville ikke males, fordi han kunne jo principielt nå at blive borgmester igen. Og kunne I forestille, det var en torn i øjet på Jørgen P. At der var sat penge af til et maleri, og Per Bødker blev ved med at sige, nej, jeg skal ikke male til nu.
Og så til sidst så sagde Per Bødker, okay, jeg kan nok se det ene, er nok ikke med, jeg bliver borgmester. Alligevel så blev han portrætteret, og så blev han malet, og jeg synes, det er et rigtig godt billede af ham. Det ligner ham utrolig godt. Billedet her, som jo er det sidste, der ligesom er kommet til af Jørgen Pedersen, men man skulle næsten tro, det var et fotografi af måden, det er malet på. Jeg synes, der er et eller andet med hånden. Det er som om, den er for stor eller et eller andet. Men der er nogle symbolikker i det her billede, som Jørgen, han fandt selv en kunstner, som skulle male. Og der var nogle ting, som var meget vigtige for Jørgen i forhold til det her. Det ene, det var, at han havde taget jakken af. Han var i arbejdstøjet. Han var jo altid aktiv. Han var jo på hele tiden. Så er der den der lille finesse med det, han har på her. Apple Watch. Ja. Fordi han fik jo også øgenavn Facebook-borgmesteren, var der nogen, der kaldte. Fordi han var på Facebook altid, og han fik jo altid sagt tillykke til alle borgere i Kolding Kommune, der var en, der havde fødselsdag, så skrev han på Facebook tillykke til fødselsdag. Og alle sagde, jeg har fået en hilsen fra borgmesteren på min fødselsdag. Og alle borgere kunne skrive til borgmesteren på Facebook, han svarede. Og der var nogen, jeg kan huske, jeg var formand, der var mange, der kom og spurgte, at jeg svarer han selv. Det gjorde han. Han sad og svarede på alle de henvendelser, der kom, og var hele tiden på Facebook. Og det er jo sådan, at for meget og for lidt, altså nogle gange kan man jo også være for meget på Facebook, synes jeg. Og det gjorde jo faktisk, at Knud Erik Langhoff, da han blev borgmester, så startede han faktisk med at sige, at han ikke ville være på Facebook, fordi at det var så nok sådan en modreaktion på, at Jørgen Pedersen, han fik simpelthen så mange borgerhenvendelser, og han kastede sig ind i alle henvendelser. Nogle gange så tænker man også lidt, det skulle en borgmester måske ikke blande sig i, det skulle han måske lade en anden gøre, hvis det var. Men Jørgen var jo i det hele, og derfor, men Knud Erik er så kommet på Facebook igen, og ser, og han finder jo så sin vej ind i det, og det tror jeg nok, også den dag, hvor 7.13, hvor det bliver mig, så vil jeg jo nok prøve at se, om jeg kan finde min måde at være det på, hvis jeg skulle være så heldig. Så det sidste, det var kaffekoppen. Er nogen, der kan huske, hvorfor han indførte noget, der hed kaffe med Jørgen? Ja, rigtigt, ja. Man kunne komme herop på Rådhuset, jeg tror det var hver tirsdag eller sådan et eller andet, og så havde han sat 2 timer af, og så kunne man komme ud, og så sad man herude, og så fik man et kvarter, og så kom borgmestersekretæren ud, og så sagde næste, og så kom man ned, så fik man et kvarter, og så kom den næste. Alle kunne komme op med stort og småt, man var i øjenhøjde, man kunne få lov til at snakke med borgmesteren om det, man havde på hjertet. Det var de ting, han valgte at have symbol på i forhold til det her. Og så er det orange, det var det der med, at det tolker han det selv som, det der med, at det var de der striber, han synes, det var fartstriber. Jeg siger det, jeg kan sige det med et smil på læben, fordi Jørgen er en af mine allerbedste venner, så jeg må godt valge. Så synes jeg, vi skal gå ind og se det hellige kamp. Vi tog mod Kasper Askren eksempelvis, der gang han havde vundet en etape i Tour de France. Så kommer man op på Rådhuset, og i stedet for i København, hvor man får rådhuspandekager, så får jeg nogen, der ved, hvad man får her i Kolding. Honningkagehjerter. Nu er Christiansfeld jo en del af Kolding Kommune. Det får man herinde. Byrådsmøderne, det har jeg sagt, at det er den sidste tirsdag hver måned. De har fast plads. Jeg sidder der. Og det er jo fordi, man siger sådan lidt, at første udfordrer sidder tættest på, og så sidder borgmesteren jo her i midten, og så sidder kommunaldirektøren her, og her sidder byrådssekretæren, der skriver. Herovre der sidder borgmesterpartiet. Og nu kan jeg jo grine lidt, og det må du godt få med på tv. I har kun brug for én stol nu. Så sidder Socialdemokraterne, Radikale Venstre, SF, DF, og så har Venstre jo så 10 stole, så vi sidder jo deroppe til et eller andet sted. Der sidder vi rundt i og har vores faste pladser. Jeg ved, i dag har der været ungdomsdemokrati. Det er ude på folkeskolerne, hvor der har været en klasse herinde og skulle prøve at arbejde med nogle forslag til, hvad de vil stille til politikerne. Og så kommer vi ind som politikere. I dag var det Tobias, der var inde. Jeg var henne i sidste uge. Så kommer jeg ind, og så kan de få lov til at stille en masse spørgsmål, som om, at de vil udfordre mig, hvis det er, at de nu godt vil have flere skolerejser, eller en McDonald's tæt på den skole, hvor de bor. Et eller andet. Og så udfordrer de i forhold til det, og så skal de køre politisk debat imod hinanden. Det er meget sjovt. Så skriver jeg som regel en lille hilsen. Det opfordrer vi dem altid til i skuffen. Jeg kan se, der er en her også. Der er en, der har skrevet FCM, eller FC Midtjylland, eller Viborg. Jamen, så står der altid nogle forskellige små hilsner til, så det er meget sjovt at se, hvad der står. Når man starter her, så er det borgmesteren, der slår an. Så er der ro, og der bliver ringet med den. Heroppe, der sidder tilhører. Herude, rundt omkring, ude på bordene ude bagved, der sidder direktionen. Og herovre sidder pressen.
I dag er det sådan, at præsten er her ikke så meget mere, fordi nu er der jo kamera op, der er kommune-tv, så nu kan præsten sidde derhjemme og sidde og se et byrådsmøde på deres mobiltelefon. Men alligevel så er Jysk Vestkysten, de er faktisk ret gode til at komme herned og være hernede i forhold til det. Og der kan man helt tydeligt se, når man lige pludselig har sagt et eller andet, det kom til citat, det var ikke så godt, den står i avisen i morgen. Det kan man se lige med det samme, der synes, hun sidder herovre. Men man sidder rundt her, og så hvis man vil bede om ord, så trykker man på knappen, så lyser det grønt, og det kan flere rundt omkring. Så kan borgmesteren heroppe se, det kan jeg trykke også, så kan så se. Så har jeg Ville, gruppeformand for Venstre, bedt om ord, og så trykker han så på sin knap, og så lyser den rød bagefter. Når den lyser rød, så er mikrofonen tændt. Der sidder mikrofonen her i. Så det betyder, at når det er på tv, så er der også ordentlig lyd, men også når man står her, så kan man sagtens høre det derovre og heroppe. Meget, meget, meget tydeligt. Det er altid specielt, når vi kommer herned og skal have byrådsmøde. Vi har faktisk begyndt, i den her byrådsperiode har vi indført, Ole Martensen, som er formand for Kulturudvalget, han har indført, at musikskolen, de altid kommer og starter vores byrådsmøder. Så kommer de, og så står de, når vi kommer og spiller noget klassisk musik, eller et eller andet herovre i hjørnet, og så skal vi altid starte med en sang, så rejser vi os op, og så synger vi en sang, og så rejser alle sammen så op deroppe også og synger med, og så sætter man sig ned, og så går man i gang med byrådsmødet. Det er rart, at der er lokaler tæt på, fordi det sker jo tit, at man er inhabil i en eller anden sag. Jeg sidder eksempelvis som bestyrelsesmedlem i Billund Lufthavn, fordi Kolding Kommune er medejer af Billund Lufthavn. Jeg sidder også i bestyrelsen i noget Gnist og for Sydtrafik. Og det kan være, at lige pludselig der skal træffes en beslutning, hvor man siger, at det er en bestyrelse, jeg sidder i, og derfor kan være inhabil. Og derfor så bliver jeg så bedt om at forlade byrådssalen, og så går jeg jo enten ind på borgmesterens kontor eller herind. Så sidder jeg der og venter, indtil man så man bliver hentet og får at vide, at man kommer der med igen. Det sker faktisk næsten på hver byrådsmøde. Lige om lidt, så synes jeg, at vi skal gå derind først, inden vi går herover. Herinde, der hænger, jeg tror faktisk, det hedder det røde værelse, de gamle røde, tunge møbler, der er herinde. Det er faktisk et af de vigtigste rum i gamle dage herinde. Herinde blev alt besluttet. I dag der har vi jo alle sammen fået udleveret en iPad, hvor vi kan læse vores dagsorden, sidde og skrive, og hvis jeg har et eller andet, så kan jeg bare skrive direkte på min iPad og stille spørgsmål til direktøren. Så kan hun på sin iPad åbne dagsordenen der, hvor jeg har stillet spørgsmål, så kommer spørgsmålet til. Det er meget rart, at vi har den her teknik og teknologi, som der er brug for. Og hvis vi skulle have sendt dagsordenen hjem, altså så er det jo sådan en bunke med bilag og alt muligt andet. Der er utrolig meget læsestof. Men i gamle dage, så kom man herop ind, så står der 2 store kasser derinde i, der lå der en stak dagsorden. Så hvis man skulle forberede sig til byrådsmødet, så tog man ind på rådhuset, så gik man herind, og så røg man sig en cigar, og så satte man sig i en stol herinde, og så tog man så, og hvis det nu var i dag eksempelvis, for lidt tid siden, hvor Villy Søvndal også var her, så kunne Søren sidde i den ene stol, Søren Rasmussen fra DF sidde og læse dagsordenen, og så kommer Villy Søvndal lige pludselig ind, sætter sig måske i den anden sofa, og så sidder de lige pludselig, og så siger Villy Søvndal til Søren, hvad gør vi lige i sag nummer 2? Så blev alle rævekærne, de blev lavet herinde. Og så lige pludselig så var det herinde beslutningerne, de blev taget, og ikke herinde. Så derfor var det meget vigtigt at være til stede herinde dengang. Herinde er der også en masse malerier, men derinde er det kommunaldirektør, der er malet. Og jeg tror, den sidste kommunaldirektør, der er på malet, jeg tror ikke, vi gør det mere faktisk, men den sidste, der er blevet malet, det er Ingemann Olsen, som jo var her under Per Bødker i alle de her år. Og det er også et utroligt flot billede og viser ham rigtig godt. Altså, hvis man kender ham og ved, hvordan han ser ud, så er det et utroligt godt billede af ham herinde. Så jeg synes, vi skal gå derind og kigge, så bagefter så går vi over og ser på mesterens kontor. Man kan sikkert godt, når man er herinde, sådan jeg synes, at den der dunkle belysning, man kan næsten mærke den der stemning, der har været med, at man har siddet herinde og læst dagsordenen og røget cigar og taget de her beslutninger om de forskellige. De der store kasser, de er herovre bagved. Jeg tror, der er sangbøger i dem i dag. Og det er jo også designermøbler. Det er for flere 100.000. Ja. Det var jo i gamle dage, altså helt tilbage i Ingemann Olsens tid. Han var jo rigtig god til at købe designerting. Og det var jo sådan,
Det ved jeg faktisk ikke, om man må referere i dag, men det var jo sådan, at når man kom sidst på året, det er jo ligesom dem, der har været inde i militæret, når man kom sidst på året, hvis der stadigvæk var penge i kassen, så blev man taget ud på skydebanen, fordi så skulle man jo have brændt det sidste ammunition af, ellers så fik man jo bare en mindre bevilling året efter. Sådan var det jo også i kommunerne i gamle dage. Og der Ingemann Olsen, så sagde han så køber vi møbler. Og der blev købt møbler, og så blev det simpelthen lagt rundt omkring. Så jeg kan huske, dengang Jørgen Pedersen han var blevet borgmester, der manglede han en lampe til at hænge ind over hans mødebord herinde. Og så gik rådhusbetjenten på det lager, man havde, og så fandt man en mega flot og dyr lampe. Den hænger der, jeg tror, den hænger derovre endnu i dag. Tænk så mange år i hånden. Ja, det går altså, det er jo... Og havde man købt en sofa i IKEA, så var den allerede knækket. Så det er jo en balancegang. Altså, vi skal jo heller ikke rulle med pengene, men det gør jo heller ikke noget, når vi har så smukt et rådhus. Altså, hvis der skal suppleres med en stol, så skal det også gøres ordentligt. Lad os prøve at gå over på borgmester. Det her kontor, det er jo det, vi alle sammen kæmper om, for lov til at få jo. Det er, her kan vi også se, det er nogle fine ting. Det er faktisk et gammelt skrivebord, hvor man har sat et moderne hæve-sænke-stel nedenunder, og så videre, så man prøver hele tiden på at optimere det. Det er det berømte BO-fjernsyn, der hænger herovre. Og det er sådan, at man kan trække det ud, hvis man sidder og har møde, så kan der køre PowerPoint og sådan noget på herovre. Borgmesteren bestemmer selv, hvilken kunst man vil have herinde, men det er jo fra gemmerne. Det er jo ikke, så man går ud og køber noget. Så går man jo på gemmerne, og så finder man det, man synes, der er pænt. Jørgen, han gjorde det, at han skiftede ud en gang om året, tror jeg. Og så havde han tit nogen, hvis... jeg husker, han havde et stort træ til at være her hænge, som var malet. Jeg kan ikke huske, om det var nogle handicappede her i byen, der havde malet i forhold til frivillighed. Og sådan havde han mange ting. Han havde også et barn, der havde tegnet et billede af Obama, da han var her, som han havde taget hænge her bagved. Sådan havde han faktisk mange ting, hvor han syntes, at hvis der var nogen fra byen, der ligesom havde lavet et eller andet borger, altså børn eller handicap eller sådan noget, så ville han godt det. Det mest berømte og det mest sjove at sige omkring det her lokale, og jeg lader lige mærke til, inden jeg kom ind, at der var nogen, der kendte lidt til historien og begyndte at pege lidt. Men man kan se, der er et hul derovre. Over døren. Og man kan faktisk også se, at der er et hul i vinduet lige herovre. Og det er faktisk et skudhul. Og det var under 2. verdenskrig. Der gik der helt nede for enden af Jernbanegade hernede. Der er der gået en tysker med et gevær og kommet til at lave et vådeskud. Og den er fløjet hele vejen ind igennem gågaden, ind over hovedet på borgmesteren, og sat sig ind i væggen deroppe. Og det er sådan, at så har man jo så sat forsatsglas i, så man stadigvæk kan beholde det. Men det er sådan, at når der bliver valgt en ny borgmester, så er der lige sådan en overgangsperiode, hvor der ikke rigtig sidder nogen her på rådhuset, fordi det er jo i november, der er valg, og det er jo først til 1. januar, man tiltræder. Så der er lige noget tid, hvor man faktisk kører lidt med 2 borgmestre, og så alligevel ikke med nogen, fordi der er ikke rigtig nogen, der har den osv. Så der bliver lokalet her jo tømt, og så tænker man, nu er der ikke nogen borgmester i vejen, så nu kan vi få malet og alt det, der skal laves. Og når man så kommer ind på kontoret, efter der har været en maler, så siger maleren, at det hul der, det skal lige kildes ud. Så bliver det malet. Og når borgmestersekretæren kommer ind og ser, at det er sket flere gange, så der, nej, det skal kratte ud igen. Det er jo en del af historien. Det er jo. Jo, men jeg tror nok, at de er meget opmærksomme på nu, at når det kommer, men vi har hørt om historie i forhold til. Jeg prøver lige at gå foran her, og se om jeg kan tænde noget.
Man kan altid som politiker, hvis man sidder i et udvalg og skal forholde sig i dag, har vi snakket solceller eksempelvis, hvis man kommer i mindretal, så har man ret til som politiker at begære sagen i byrådet. Fordi det er der pressen er, det er der hele ens parti er, det er der man kan rejse op og holde en tale om en sag, hvor man ved, man er blevet stemt ned, og så sige, jeg synes det er vigtigt, at den bus den bliver, eller hvad det nu kan være. 1. maj. Ja, 1. maj. Jamen, det var faktisk en sag, der blev begæret i byrådet. Socialdemokraterne var i mindretal, så de begærede den i byrådet, og så havde man så en diskussion herinde. Inden den kommer i byrådet, så kommer den faktisk altid i økonomiudvalget. Nu sidder jeg jo i plan og teknik og har forholdt mig til sagen der. Så bliver den sendt til økonomiudvalget, der får jeg den samme sag en gang til. Og så kommer den i byrådet, og der får jeg den samme sag for 3. gang. Nogle gange når jeg har fået den 2 eller 3 gange i plan og teknik, fordi den bliver sendt tilbage, der er noget, der skal laves om, eller der er noget, der skal... Så derfor, når jeg siger, at det er en tyk dagsorden, så bliver den jo tyndere og tyndere og tyndere, jo mere man har været med i politik, fordi man har haft sagerne flere gange, og man sådan kommer til at møde dem flere gange. Men så sidder vi her i økonomiudvalget, der sidder borgmesteren der, kommunaldirektøren sidder der, og byrådssekretæren sidder der, og så sidder vi ellers som politikere her. Hver parti har gruppeformand, jeg er gruppeformand for Venstre, har gruppeformand med i økonomiudvalget, dog har Venstre en ekstra plads, fordi vi er så stort et parti. Det bliver beregnet ud fra størrelse osv. Og så har vi så sagt, at de små partier, de får også lov til at have en i økonomiudvalget. Det er man faktisk ikke nødvendigvis ret til, men det har vi valgt her i Kolding, så alle partier er repræsenteret, så der ikke er nogen, der kan sige, at det har vi faktisk ikke været med til, eller det har vi ikke hørt, eller et eller andet. Så Venstre sidder med 2 her. Så sidder økonomichefen som regel hernede. Så hver gang vi sidder og diskuterer noget, så kan vi jo som regel høre på John Ugart hernede. Det koster penge, siger han. Så siger han, det kan I ikke. Det må I ikke. Og så nogle gange har vi jo, hvis der er et eller andet omkring senior, så er seniordirektøren med, eller der er nogle forskellige direktører, så kommer de ind til nogle punkter og går igen og er med her. Men det bliver brugt til økonomiudvalgsmøde det her. Men det bliver også brugt, hvis borgmesteren, jeg sad her i forgårs og havde møde med borgmesteren og kommunaldirektøren sammen med faktisk en almen boligforening, hvor vi snakker om, at hvor de skal bygge henne eksempelvis, eller hvis de kommer, eller hvis der kommer en eller anden investor, der godt vil bygge et eller andet, og bliver inviteret ind, så bliver man som regel inviteret ind og skal have en snak med borgmesteren, men også med mig, fordi jeg er formand for planudvalget. Det er mig, der skal lave lokalplanen for det. Så sidder vi her mødet her med deres advokater og hvad det er. Så det er borgmesterens mødelokale her. Det sjove ved det her lokale, det er, at førhen, der havde vi Danmarks første fladskærm inde i det her lokale. Faktisk længe før fladskærmen blev opfundet. Hvordan kan man have et fladskærm, før det bliver opfundet? Det er jo fordi, at man blev enige om, at man gad ikke at have I kan godt huske de gamle fjernsyn med den der store kasse der. Der er hul i væggen. Man byggede simpelthen bare lige en ekstra væg, så man kunne sætte et fjernsyn ind, så det ikke fyldte så meget her i lokalet. Så jeg kan bare huske først, når man kom ind, og tænkte, wow, kan man få flade fjernsyn? Men det var simpelthen bare bygget ind i væggen. Så det var dengang, de havde fantasi. Ja, det må man helst. Man må helst ikke være for kreativ i dag. Okay. Nej. Så, og her kan man jo så sige, her er det jo ikke designer og stole og så videre. Der er vi måske lidt mere over i noget IKEA-agtigt. Men ja, man sidder godt i den. Nogle gange så... nej, det er ikke IKEA, men det er jo ikke de designermøbler, som vi kender til i de andre lokaler. Men I sidder heller ikke så meget i som i de andre lokaler, vel? Nej, det gør vi ikke. Når vi er økonomiudvalg, så kan det godt være et 3 timers møde. Og så starter vi, økonomiudvalg, det starter altid 7:30 om morgenen. Det fik jeg indført i sidste periode, for der var en politiker, der kom for sent til hver møde. Og så sagde han, hver gang han kom for sent til mødet, så sagde han så, at det er på grund af trafikken. Så ved du, så starter vi bare en halv time før, så er der ikke noget trafik. Så nu er der ikke nogen undskyldning, og det har vi simpelthen gennemført siden. Jeg er sådan lidt jeg har det meget svært, det der med tid. Når jeg starter mine møder, alle mine møder starter altid 7:30, når jeg kan bestemme. Og gerne klokken 7, så tidligt om morgenen. Og direktøren er sådan lidt træt af det, fordi hun siger, at min dag bliver jo forlænget, du kan da bare gå en time tidligere hjem. Det kan jeg jo ikke, for der er også andre udvalg, og de vil jo ikke møde tidligt, så det er jo, hendes dag bliver jo en time længere, og det gør det også for medarbejderne. Men når man har været skoleleder samtidig, så vil man jo også godt have overstået sine politiske gøremål, så man kunne komme på arbejde og passe sit arbejde. Så jeg har altid haft sådan, og jeg siger altid, at jeg starter til tiden. Så når jeg i dag havde et møde, der startede 7:30,
Hvis der er nogen, der ikke er kommet 7.30, så starter jeg. Fordi så finder de ud af, når de kommer, så er man måske allerede færdig med punkt 1. Og så står der protokollen fra der, fra nummer 1. Og så siger de sådan lidt, jamen der vil jeg faktisk godt sige, det er for sent, det er overstået, så må du være her. Og det er jo det, hvis vi først begynder at acceptere, at man kommer for sent, så kan man altid lige. Jeg ved godt, at vi kan alle sammen blive forhindret, der kan jo ske noget, men så kan man altid sende en sms eller lige ringe og sige, jeg er lidt uheldig lige i dag. Eller sådan. Jeg tænker, at vi skal op og se balkongen her, og så skal vi se det, som, det er ikke pænt at sige om gaver, men det vi også kalder rædselskabine. Alle de gaver, man får, når man er ude på rejser, eller når man er et eller andet sted, så giver man en eller anden lille ting at tage med hjem. Og det er jo ikke pænt at sige om gaver, men når I ser det deroppe, så vil I nok sige, ja, det er måske pænt i Kina, men det er ikke pænt i Danmark, eller hvor det nu kan være fra. Der sidder altid nogle stykker her, og jeg vil sige, at her i sidste tirsdag, vi havde byrådsmøde, der var der faktisk ret mange. De nåede ikke herop, mange af dem, men der mødte hele fagbevægelsen jo op, hele vejen op ad trappen. Der stod de med de røde faner og så videre, for lige at hilse på os, inden vi skulle ind og træffe en beslutning omkring 1. maj møde ude i Borgsgård. Den dag, jeg husker allerbedst i byrådssagen, hvor der var allerflest, det var i sidste byrådsperiode, da Jørgen Pedersen han jo var i det her berømte forslag omkring Kolding Havn, om at lukke Kolding Havn. Der var der så mange mennesker. De stod hele vejen rundt i byrådssagen, og de stod i 2-3 lag hele vejen rundt. Så mange mennesker var derhen. Det var faktisk ubehageligt at sidde hernede, og der var vrede borgere helt op af en. Et spørgsmål, jeg rigtig tit får i forhold til det der med at være politiker. Hvad møder du som politiker? Møder du vrede borgere? Det gør jeg desværre alt for ofte. Der, hvor det er værst, det er på de sociale medier. Det kunne I jo også forestille jer. Men jeg får også trusler som politiker. Jeg får at vide, at der er nogle steder, hvor jeg ikke er velkommen til at komme. Og jeg har sågar et sted, hvor jeg har fået at vide, at jeg ikke må komme, når solen er gået ned. Jeg har et enkelt sted, hvor vi i sidste byrådsperiode lavede et krydsomlægning i Seest. Kan I huske det der dobbeltkryds, der var der op til Seest Bakke? Den ændrede vi jo. Vi flyttede krydset lige lidt, så det blev lidt længere imellem. Men det gjorde så, at der var en lille privat vej, der skulle lukkes. Og så var der et andet sted, hvor det skulle åbnes, hvor der skulle komme noget trafik ned igennem. Og der var der en, der var rigtig vred over det. Og jeg kan egentlig godt forstå mig. Det er jo det, man skal huske på som politiker. Det er jo følelser ved andre mennesker, når vi træffer nogle beslutninger omkring noget. Nu har vi nævnt busser et par gange, men for den, der bruger bussen, er det jo det vigtigste for dem. Men hvor vi skal træffe en beslutning om, hvad skal vi bruge kommunens penge på, hvor mange kommer det til glæde og gavn. Altså, det er jo nogle svære beslutninger engang imellem. Men for den, der bliver ramt af det, er det jo nogle voldsomme beslutninger. Og det skal man jo huske på, når der er nogen, der bliver vrede, at det der med, at det er nogen, der bliver ramt på følelser. Men derfor er vi jo stadigvæk politikere og mennesker. Men der var en dernede, der sagde, du skal bare huske på, at jeg hilser på dine børn hver morgen, når de går i skole. Og det tror jeg, det er nok den værste, jeg har oplevet som politiker, hvor jeg sådan tænkte, kunne du virkelig finde på at gøre mine børn noget? Og så gik der lidt skoleleder i den for mig, hvor jeg sagde til ham, det mener du simpelthen ikke. Så troede du lige mine børn? Og vedkommende så sagde, ej undskyld, det var selvfølgelig ikke det, jeg mente. Selvfølgelig gør jeg ikke det. Og det var faktisk en af de gange, hvor jeg måske har overvejet, der burde jeg have politianmeldt det. Fordi der er alligevel grænser for, hvad vi skal finde os i som folkevalgte, fordi det er jo okay at være træt af politikere. Men vi varetager jo altså sågar et ret vigtigt erhverv, som vores demokrati er jo repræsenteret ved. Og hvis ikke man kan lide mig, så er der jo heldigvis en anden, man kan stemme på, som måske passer bedre til en. Og derfor, jeg står også, nu har jeg snakket om Hans Holmer fra SF, og ham og jeg, vi stod i sidste valgkamp ude i Brugsen sammen og delte ud. Og så var der en, der kom og sagde til ham, at jeg vil demelig ikke stemme på en SF, og så sagde han, nej, sagde han så, men hvis du skulle stemme på en venstremand, så vil jeg anbefale, at du stemmer på Jacobsen, for han er faktisk meget god. Og på et tidspunkt, så blev vi enige om, at vi bytter faktisk pjæser. Jeg stod og delte SF'er ud, og han stod og delte Venstre ud, og så stod vi og havde lidt sjov af det. Og det er jo det gode ved demokratiet, at det der med at forskellighed, når der skal være plads til det hele, men det er altså bagsiden af medaljen. Og så nu er mine børn heldigvis ved at være så store, min yngste bliver 18 på fredag, så nu begynder de jo faktisk at være der, hvor man ikke rigtig gider i svømmehal med far med og så videre. Men det har de faktisk ikke vildt i mange år, fordi de gider ikke at komme med ned i svømmehallen. Og så kommer der en eller anden hen, lige vil diskutere affaldssortering med mig. Eller huller i en cykelsti, eller hvad det nu ellers skal være. Og de gider heller ikke at være med ind og handle i Rema, i den lokale Rema, når jeg går derind, fordi de ved, at det tager en time for mig at handle, fordi der kommer alle mulige hen og lige vil snakke med mig.
Og det mest trælse, det er, hvis jeg er ude at spise med en romantisk middag med min kone, og sidder på en restaurant, bare hende og jeg ser hinanden i øjnene, så er der nogen, der kan finde på at tage en stol og gå hen og sætte sig ved vores bord for at tage. Og så er det lige den der balancegang på at sige, så ved du hvad, du må rigtig gerne gå. Ikke? Men man vil jo heller ikke være uhøflig og så sige, gå. Vel? Men altså, så prøver man sådan, altså kan ikke få dig til at skrive noget, så man er faktisk lige på date med min kone. Altså lige ude og se hinanden lidt i øjnene. Og så videre. Men det er bagsiden af medaljen. Men der er jo også rigtig mange gode ting, og det er jo derfor, man bliver i det. Man er med til at påvirke nogle beslutninger. Man er med til nogle mange spændende ting. Man lærer rigtig meget. Altså, hver gang jeg sidder til en familiemiddag, så er der lige pludselig en eller anden, der råber, Jakob, hvordan er det lige med de der 10 fraktioner og affald? Hvordan er det lige der? Eller hvordan er det lige med det der? Og så kan man jo hjælpe med det. Og det er jo også spændende. Man bliver beriget med rigtig mange ting. Det er spændende, synes jeg. Nå, det sidste, jeg vil vise, det er rædselskabinettet. Det sidste, jeg vil sige, fordi så tror jeg egentlig, jeg er ved at være færdig med det jeg skal sige, det er, at jeg synes, det er fantastisk dejligt at have besøg og få lov til at vise det her rundt, som om det er mit eget hus. Og jeg plejer jo at sige, at I skal huske på, det er jo jeres hus, det er borgernes hus. Og det er altid åbent her. Man kan altid komme ind. Man kan ikke altid lige komme herind, men man kan altid komme ind på Rådhuset. Og det er også derfor, jeg startede med at spørge, hvor mange har været her før, fordi at det er jo et hus, som tilhører borgerne og skatteyderne her i huset. Vi får nogle gange spørgsmål, hvem bestemmer egentlig? Er det politikerne, eller er det embedsmændene? Jeg vælger jo at sige, det er politikerne. Det skal jeg jo sige. Men jeg må også indrømme, at embedsmændene er jo dem, der har den faglige uddannelse i forhold til, hvis vi skal snakke vandløb, hvis vi skal snakke landbrug, snakke veje. Der er nogen, der siger, hvorfor ligger I ikke lige ved at lave vejen her, og der er stadigvæk bumpler i? Jamen så er det fordi, der er en eller anden ekspert, der siger, det er fordi, det skal ligge et år, før der kan komme slidelag på. Jamen de lagde slidelag på, ned på sidevejen her i sidst. Hvorfor har de ikke lagt det her? Det er fordi, det er en anden slags asfalt. Bare for at sige, der er noget, der er så fagnørdet ned i alle de her ting. Så tit er der jo noget, som vi som politikere ikke ved. I dag har vi faktisk haft en ret stor diskussion i det udvalg, hvor jeg sidder i, hvor vi snakker solceller ude ved Tangelandsvej, ude ved Kolding Syd, hvor der sidder nogle embedsfolk, som synes, at det er da en super god idé. Og så sidder der nogle politikere, der synes, det er en god idé, og der sidder nogle politikere, der synes, det er måske en mindre god idé. Og så får vi jo lige pludselig en diskussion, og hvor vi så på et tidspunkt skal sige, det er jo altså politikerne, der bestemmer. Det er os, der skal bestemme, for det er jo det, vi bliver valgt på. Det er også det, vi bliver fyret på, eller ikke genvalgt på, hvis det er. Så det er jo os, der skal ud. Når jeg kommer ud og møder dig, og du så siger, hvorfor I truffet sådan en tåbelig beslutning, så skal jeg jo kunne forklare, hvorfor vi har gjort det. Så derfor, det er politikerne, og det gør vores embedsværk så faktisk ret meget umage med. De er dygtige, og de er meget bevidste om, hvad der er deres opgave osv. Men det er jo svært også en gang imellem, hvis de fremfører en sag, og det kender vi jo selv, hvis vi skal fortælle et eller andet, som vi selv synes er en god idé, så får man det jo nok også belyst lidt på en anden måde. Ja. Så, men det er politikerne, der bestemmer, men nogle gange går der lidt for meget embedsmand i. Det gør der. Ja, men skal vi ikke? Det er jo dejligt, Jacob. Tak. Vi har gået igennem det her flotte hus og hørt om gamle dage og om nutid og om politik og nogle historier. Sådan, det har været rigtig, rigtig spændende, synes jeg i hvert fald. Det er godt. Og så tror jeg da også, var det ikke også spændende at komme ind og overvære et byrådsmøde sådan en gang i... Det kunne jeg da bare opfordre til, i hvert fald, at man gik ind og... Jeg ved ikke, hvor lang tid tager det sådan? Ja, men og jeg skulle sige, jo, det kan godt være spændende, men jeg tror også, at hvis jeg skal være helt ærlig, så skal I måske time, hvornår I vil besøge sådan et, altså spørge en af os politikere, er det et møde, der er værd at komme og se? Fordi beslutninger, de bliver ikke taget på byrådsmødet, de bliver jo taget ude i udvalgene. Og der ved vi jo, hvordan flertallet er. Så derfor så kan et byrådsmøde, det kan faktisk være 20 minutter. En ekspeditionsdag. Ja. Og nogle gange, så kan der jo være, ligesom her sidst, hvor der var sådan en politisk debat omkring 1. maj, eksempelvis, eller vi havde også omkring en stor koncert, hvor det skulle holdes henne og sådan ting. Så kan et byrådsmøde godt tage lang tid, så kan det faktisk være spændende. Og vi havde faktisk nogle skoleelever, der var inde og se her 1. maj, de synes, at det havde været rigtig spændende. Og jeg tænkte, hvor var det heldigt, det var deres første byrådsmøde. Det kan også være rigtig kedeligt. Så, men I er velkommen til at skrive og spørge, så skal jeg nok sige om... Jeg skal jo sige, det er værd at komme og høre. Ja, men det er ikke helt sandt. Og så fik jeg i hvert fald forklaringen på det der med slidlag. For uden af Bjert, der mangler vi jo lidt slidlag. Ja. Sådan en hel masse mere, Jakob. Ja.
Men det er, når man laver en vej, så skal det faktisk ligge næsten hele år, før der kan komme slidlag på. Så lærte vi det. Ja. Men, og så synes jeg da også, hvis man har lyst, så gå ind og kig det der dagsordner og referater, det ligger på hjemmesiden, kan man få rigtig meget ud af, hvis man har lyst til det. Økonomiudvalgs møde, og også dit plan, synes jeg også er spændende. Ja, plan og teknik, det er det mest spændende. For os. I vores område. Jamen, tusind tak, Jacob. Jamen, selv tak. Ja. Og tak fordi I kom alle sammen, og kom godt hjem. Kan I finde det hele vejen til det? Vi forlader Jakob og Åse og alle de andre ude fra Nørrebjerg her ved rundvisningen på Kolding Rådhus. Nu er mørket faldet på ude på Akseltorv, og du kan se begyndelsen her på julelysene, der kommer op her rundt i Kolding by. Rådhuset det er blevet pyntet op rigtig flot. Der kommer flere lys rundt i gaderne. Altså sådan en rigtig hyggelig julebelysning. Og det er sådan de handelsdrivende lokale, der er med til at betale det. Og så kommer der også et juletræ op på et tidspunkt, så der kommer jo mere end det her. Men du kan se allerede nu, hvor flot det kommer til at blive, og hvor flot rådhuset er. Her i Kolding Midtby. Og her i starten af programmet, der besøgte vi jo Coding Pirates, der også arbejder med noget elektronik. Blandt andet de her pinballmaskiner, eller flippermaskiner, som man også kaldte dem engang. Hvor der er sådan rigtig mange elektriske dele i og sådan noget. Og hvis du kan lide at arbejde med sådan noget og eksperimentere med sådan noget, så kan det også være, at du vil synes, at det var spændende med den her videnskabsklub. Der findes her i Kolding noget, der hedder Videnskabsklubben, oppe på Kolding Gymnasium. Og der er nogle unge mennesker tilknyttet deroppe. Vi skal op og møde Louise her oppe på Kolding Gymnasium. Vi er her ved et gymnasium i Kolding. Kolding Gymnasium KG kalder vi det også. Og her kan man være med til noget, der hedder Videnskabsklubben. Og man kan også som gymnasieelev blive mentor i Videnskabsklubben. Her kommer Louise. Jeg hedder Louise, og jeg går i 3. A på KG Biokemiklassen. Du er med til at starte Videnskabsklubben her i Kolding, men hvad er Videnskabsklubben sådan helt præcis? Det er for unge mellem, mellem 14 og 11 år, der kan komme og lære lidt om videnskab. Altså på KG så har vi noget om biodiversitet nu her, hvor de kommer i 7 uger, og så lærer de lidt om biodiversitet og hvad det er, om insekter og dyr og noget spændende noget. Hvad er den overordnede vision eller filosofi bag Videnskabsklubben? Det er for at gøre det mere sådan, udbredt for de unge i hvert fald. Altså de små mentorer, de kender ikke rigtig meget til videnskab som sådan. Altså de lærer det først i 7. klasse. Vi har for eksempel en pige her, hun interesserer sig rigtig meget for dyr og forskellige dyrearter, og det får de ikke rigtig lært nu i folkeskolen, og det kan de lære her ved biodiversiteten. Hvordan kom det i stand, at KG startede det her videnskabsklub op her i Kolding egentlig? Det er faktisk første år, det er på KG nu her i Kolding. Det startede først i København faktisk, hvor det så begyndte lige så selv at udbrede sig. Altså nu er det omkring 100 byer, tror jeg det er. Så ja. Du er ikke alene med det som at være mentor, men du og så 2 af dine veninder eller bekendte er jo mentorer. Hvorfor vælger I at bruge jeres fritid på at være det? Jeg synes personligt, det kunne være rigtig spændende, og man lærer i hvert fald nogle små mentorer at kende. Også det der med, at man kunne stå og præsentere for andre, så arbejder man også på det. Det er også vildt spændende. Og også, man lærer også meget mere om biodiversitet. Hvem kan blive frivillige mentor, og hvad kræver det egentlig for at blive underviser? Jeg er rimelig sikker på, at det er kun for dem, der går på gymnasiet. Altså, der er senior-mentorer, og så er der junior-mentorer. Vi er 3. gerne og 2. gerne, det er senior-mentorer, og så 1. gerne, de er så junior-mentorer. Der var jo ikke så mange her i klubben i dag, på grund af Allehelgens aften, men hvor mange er I normalt på en normal aften her i klubben? Normalt er vi sådan 10-12 stykker, hvor de så kommer. Men der er selvfølgelig nogen, der ikke kommer grundet sygdom og lidt forskellige årsager.
Kurset kører over nogle uger, men hvor mange uger kører det over her i efteråret? Det kører i 7 uger. Vi har det her på Kolding Gymnasium, har vi det hver torsdag fra 3:30 til 5 efter skole. Altså på normal skole er der jo sådan slutninger af en eksamen noget. Er det noget, I også har her, eller er det bare hygge og et diplom af en art? Ja, altså i hvert fald på Kolding Gymnasium, så er det bare hyggeligt. Og de får nogle søde sager til sidst, og et diplom med hjem til den sidste uge der. Har I selv været igennem nogle kurser for at kunne deltage som mentor? Ja, vi var igennem et kursus i Odense, hvor vi var afsted en hel dag, hvor vi blev introduceret til forskellige ting, til hvordan man stod og snakkede med børn, og hvordan man sådan kropssprog skulle være, og ja, det var rigtig fedt. Du nævnte også tidligere, der I har tema med biodiversitet. Hvorfor har I lige valgt det tema? Det blev faktisk uddelt til os, men jeg synes faktisk, at biodiversitet er ret hyggeligt og fedt. Videnskabsklubben her, hvorfor er det vigtigt, at vi har sådan en, synes du? Jeg synes, at det er vigtigt for at lære de små børn om videnskab at kende, fordi de lærer det jo ikke særlig meget i skolen. Altså lige nu tænker jeg, at de har naturgeografi, og det dækker jo ikke over det hele. Altså videnskab, det er jo kun for eksempel biodiversitet, det er også fysik, matematik og kemi, og de har det jo ikke nu her. Det får de først i de ældre klasser deroppe. Hvorfor synes du, man burde deltage som 3., 4., 5., 6. klasse elev? Jeg synes, man burde deltage, fordi det er rigtig, rigtig fedt. Man lærer i hvert fald nogle nye mennesker at kende, og man lærer en masse ting omkring videnskab. Jeg har læst mig lidt frem til, at tidligere år har der været op til 700 elever på venteliste her på Danskplan selvfølgelig. Har I også en venteliste, man er skrevet op på, eller er I ikke i den situation endnu? Jeg er rimelig sikker på, at vi også har en venteliste. Altså der er selvfølgelig kun 12 heldige elever, der er kommet, men vi har også en venteliste, ja. Hvis man nu ikke kan komme med på holdet, eller blandt de her 12 elever her, har I nogle forslag til nogle eksperimenter, man kan lave derhjemme for eksempel, og hvor I finder inspiration til disse? Ja, altså vi har lige lavet nogle faldfælder. Det er, hvor man bare bruger en almindelig kop, og så noget sæbe og noget vand, og så fanger vi så insekter med det. Det kunne for eksempel være et forsøg, man kunne lave derhjemme. Kun her i efteråret I kører forløbet, eller kommer der også et forårsudgave, eller der I måske får optaget af eksamener og lignende til en tid måske? Jeg er rimelig sikker på, at det kun er her i efteråret, og så kommer der et næste års. Nu er jeg jo sjovt nok for gammel til at deltage, men hvis jeg gerne vil finde mere information om, hvordan optagelsen er til næste år, hvor finder jeg ud af det henne? Så er det bare inde under videnskabsklubben, så ser man bare derinde, og så finder man lidt information om det. Nu forlader vi videnskabsklubben her ved Kolding Gymnasium, KG, her i Kolding, og slutter af nede i Midtbyen, hvor nogle af julelysene er kommet op. Vi glæder os til at vise dig Midtbyen, når det hele er blevet sat op hernede. Ja, der begynder sådan at komme lidt julestemning nede i byen. Altså det bliver koldere i vejret, og det regner også en del for tiden. Men det er flot med alle lysene. Og vi tør godt begynde at glæde os til jul. Og så kommer der nogle af de der traditioner, vi har i byen, op mod jul. Blandt andet så bliver Koldingbogen præsenteret. Så her i Kolding, der kommer der en Koldingbog hvert år. Og den har så et tema. Den kommer over fra Stadsarkivet. Og så bliver den præsenteret på Kolding Bibliotek. Og det sker her fredag den 15. kl. 15. Og her på torsdag, der sender vi lige en foromtale af Koldingbogen. Hvor vi skal møde Lene Wuhl, som du måske kender, over fra Stadsarkivet. Og det er sådan for mange sådan rigtig juleagtigt, det der med, at Koldingbogen den kommer, fordi den kommer altid i november måned. Og så kan man mærke sådan den der julestemning. Fordi det er noget, vi har i byen hvert år. Vi vender tilbage på torsdag med mere lokal-tv her fra Kanal 6000. Vi ses. Tak fordi du kiggede med. Ha' det godt så længe.